Teaterstykket er jo et uddrag af Kalevala, som er det finske nationale epos, hvor der bliver fortalt, hvordan verden bliver skabt. Jeg spiller jo den vise, gamle Väinämöinen, som er en altvidende og har været med til at skabe den her verden. Det var sjovt og hyggeligt, og ja, det er jeg rigtig glad for det. Ildmarinen, du den evig gamle hammer. Jeg er smed Ildmarin af de store smederkunster. Højt i Norden bor en pige, i den kolde by en kvinde. Når jeg kommer ind, og jeg ved, at jeg skal være nordlandsk pige, Både mænd som pejler, måneskin fra hendes så har jeg faktisk godt med det, så lukker jeg alle de der nervøse i sin skuffe, og så kigger jeg på en bestemt ting inde i salen, så jeg ikke sådan bliver nervøs og glemmer, hvad jeg skal sige. er det Osmos æreende. Månen skinner der i toppen, og den store bjørn på grenen. Det var sjovt, men at lave et studiespil af Kalevala og gamle oldtid og de gamle dage, så ser jeg også meget op til, fordi det er sjovt. Tror du ikke, hvad jeg siger? Skal vi sammen gå og kigge, om jeg lyver eller ikke? For mig der var det en kæmpe stor ære at få lov til at være med i det her, fordi at det skulle være Kalevala. Det er det, som jeg forbinder med Egmont og hele opstarten af alt det her Marjatta. Forsvar, kast ham i boden, hvor du kan føre kælen, hvor til borghullerne. Altså, processen har været helt fantastisk. Det her med at få at vide af Paul for et år siden, der skal være 70 års fødselsdag, og vi skal finde et godt stykke, og der er påtænkt, at Kalevala er muligheden. Jeg er smeden Ildmarin. Vi er 8, der spiller med på 2 kontrabasser, 2 celli, klarinet, guitar, tværfløjte. Det er helt vidunderligt. Det begyndte at tage form fra et lille motiv, der hørte til Väinämöinen, eller Smeden Ildmarinen, eller vores Marjatta-hymne, så til at det blev stort, det blev billede, det blev fællesskab. Jeg vil smede Sambokværn, hvis du giver mig din datter til mig. Jeg spiller Nordlandseksen, ja, der hedder Louis. Hun er sådan en Nordlandsheks. En armbrøst, du ikke! Der får Ildmarinen til at smede Sambo, og den låser hun ind, fordi hverken hun vil, og den vil hun ikke af med igen. Jeg har spillet den nordlandske pige, som Ildmarin havde blevet forelsket i, men hun vil ikke have ham. Han blev så selvfølgelig ked af det, og ærger sig, hvorfor hun ikke vil have ham. Men sådan er vi kvinder den gang, men vi er lidt kostbare. Hvad gør jeg nu der? Ja. Hvad gør jeg nu? Altså, jeg får styrken. Bare træk vejret hen ned til fødderne, og så siger jeg replikkerne, og så... Jeg skal ikke! Jeg skal ikke! Det spiller en stor rolle, at det er både medarbejdere og beboere, der er med til sådan en stor opsætning her. Kom nu, alle nordlandskvinder, og bring noget historiekander! Vi er jo rigtig mange, vi er jo der omkring 50 mennesker, der står bag scenen, foran scenen og på scenen.
Det flyder bare. Så vi er i en utrolig levende dialog med beboerne og spillet, som Paul har lavet så fantastisk. Og så musikken. De ting, de ældrer sig sammen til en vidunderlig helhed. Altså man glemmer lidt, at publikummet er der selvfølgelig, at man kan godt mærke stemningen af publikummet, men fordi det er jo ligesom os, der ligesom skal samarbejde på scenen. Kom nu alle mænd i politiet! Kom nu alle tapre helte! Kæmp mod Island Weinemøgne! Der sker noget særligt, når man er sammen på kryds og tværs. Gamle venskaber fra forskellige steder mødes. Og man mærker lige pludselig nogen, som plejer at være meget tilbageholdende, at de blomster op, og man ser sider af dem, man ikke har set før. Så det har været utrolig spændende at være i det her, fordi der var 24, jeg skulle hjælpe til at kunne det her talekor. Hold op, hvor kan jeg godt forstå dem, ikke? Altså, med de udfordringer, de har. Så det var ligesom om, at det var sådan en gensidig kærlighedsgerning på en eller anden måde, at der blev skabt i det her rum. Jeg synes, det er sjovt at lære nye mennesker at kende, og det bliver sådan nærmest sådan en familie. Man samler og griner lidt og laver lidt jokes og sådan roser hinanden og siger godt spillet og sådan. Så nye venskaber og en ny følelse af fællesskab og sammenhold, genkendelighed, og det er selvfølgelig noget, man tager med sig. Man får nogle dybe venner, og man lærer hinanden bedre at kende, og måske kan det være, at man får lige inspiration fra de andre, og det er meget sjovt. Vi er nogle gamle skolekammerater, der spiller sammen. Paul har en god måde at gøre det på. Og hvis det ikke er helt efter bogen, så må det tages om. Det er lys, det er kærlighed, det er sammenhold. Det er alt det, vi kan skabe. Vi kan ikke skabe noget alene, men sammen kan man skabe det hele. Kalevala på Marietta og disse beboere, disse mennesker her, det er ganske særligt.